Jeg står her med den nye Danmarksmester, Thomas Sandgaard. Og Thomas, tillykke med det, men det er jo ikke første gang. Nej, det er det ikke. Og det er lige dejligt en anden gang også, synes jeg. Det er fantastisk, og specielt på en ung hest, som der lige er kommet op. Og det er faktisk første gang, den går på det her niveau, så jeg er meget tilfreds, meget glad. Ja. Det var jo sejt med tre nulrunder som den eneste. Hvad synes du om banerne her over de tre dage? Jeg synes, det har været meget passende. Han har en rigtig god bane at bo, som han plejer at gøre, egentlig passende til niveau. Det var lidt spredt, lidt blandet i felten fra første dagen af, så ja. Jeg synes, han ramte det niveau rigtig fint. Nu er det en ny måde at afvikle det på, med kun én runde den første dag, og så to runder i dag. Ja. Hvad synes du om det nye format her? Jeg hilser det meget velkommen. Jeg synes, det er fantastisk. Vi får fundet en vinder alligevel, og det med to runder på første dagen, der er to store runder, det er hårdt ved hesten. Og det her, det er faktisk ikke værre end at ride et normalt stort stævne, hvor du rider en Grand Prix-kvalifikation første dag, og to runder Grand Prix om søndagen. Så det, jeg synes, det er helt sådan meget velkommen. Ja, det passer bedre til hesten og til moderne. Ja, det siger moderne, ikke så hårdt som det andet, og du kan ride stævne næste weekend igen. Og, ja. Hvad er planerne nu for Ariel? Fordi hun er da virkelig kvitteret her, må man sige. Ja, men vi går stille og roligt fremad, så må vi se, hvad planerne lige bliver. Bygger lidt på. Den kommer hun, har jo, hun har jo gjort det godt også i nogle rankingklasser. Og sådan, er hun din nye første hest? Ikke lige pt, men jeg håber da, at den bliver det. Jeg håber, den bliver det. Kan den gå sådan her, hver vi har gang er afsted, så ender det jo nok sådan. Ja. Men Amarone er stadigvæk fit for fight og klar. Ja. Hvornår skal han gå næste gang? Den skal gå Equitur i Aalborg der, Luka Hallene, og gå på holdet deroppe. Det bliver jo også ganske interessant. Ja, det super. Og sådan to gode stævner på dansk grund her med kort tids mellemrum, det er vel også rart for jer rytter? Helt sikkert. Og der er gode forhold begge steder, så det er jo dejligt. Det betyder noget. Ja. Du skal have tillykke med det, Thomas. Mange tak. Tak for Mange det. Tak.